Åh, det her det er virkelig dum idé. Hvorfor gør jeg den her idé? Nå, men det her det er ideen om, at jeg også skal have mit synsfelt helt inde. Altså anstand, og det hele er helt inde. Også hest. Og det hele. Så jeg kan ikke se en skid. Så det var en rigtig god video. Så ja, lad os bare nyde det. Og så skal der rides nogle løb. Det er i hvert fald det, man bruger tiden på i coronatiden. Der er noget, vi optager måske herovre. Vi har Maja i Aarhus. Jeg håber, det går godt. Jeg håber ikke, jeg forstyrrer, hvis jeg bare lige går her. Undskyld, Pia. Undskyld. No. Jeg skal... Ej, Camilla. Jeg samler så meget. Vi skal til druidenhegning og lave nogle druide ting, nogle øvelser, det har jeg ikke lavet i dag. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke lave det, når det er allersværest, når man ikke kan se en skid. Jeg kommer til at fejle så mange gange igen. Men jeg skal nok lave dem, inden at den her video slutter, okay? Ja. Yeah. Det er målet, så vi har den her trailer, jeg kan ikke se en skid. Okay. Hvad? 9? 9 hvad? Og jeg har lavet mere end 9. Det vil jeg lige tænke på. Se mig her. Hvorfor står der 9 herovre? Hold da, jeg bliver allerede lidt så. Nu er herovre. Jeg håber ikke, du har samme... Jeg håber ikke, der er folk, der laver startstemmer på den her måde i hvert fald. Jeg håber ikke, det der... Fang en løber. Jeg hader det her. Jeg kan ikke finde ud af det her jo. Hvor er den her nu? Fuck, den forsvinder igen. Hold da. Hele koncentrationen er virkelig bare i det her. Det var på et tidspunkt, jeg troede, at man skulle undgive den. Så jeg tabte. Og så læste jeg faktisk, hvad man skyldte. Så det var sådan, nå, okay, det giver bedre mening. Fuck, den er væk. Hold op. Hvorfor er det så svært? Nej, kom tilbage. Okay. Jeg har klaret det. Man kan godt lave. Hvad? Får jeg min første bonusopgave? Hvad? Nej, jeg kan ikke se en skid. Har jeg ikke nogen? Nå. Jeg skal skifte bane, eller hvad? Hvad skal jeg? Skal jeg springe over de der røde nogen? Skifte bane? Er det det, jeg skal? Ej, det kommer til at blive så dårligt til. Fuck, mand! What the crap? Ej, jeg kommer til at lande i dem. Hold op. Jeg vil ikke nævne piger, der kan ikke se en skid. Der er en her. Nej. I'm so bad. Han bruger chokbølgerne. Fuck. God, prøver de at dræbe mig eller hvad? Mens der ikke andet, kan jeg lige galopere lidt rundt. Det ligner, jeg kan galopere. Men jeg galopere vildt meget. Okay? Fuck. Jeg er så bange for, at jeg fejler det her, fordi jeg... Jeg føler mig on fire, for det ligner seriøst ikke chokbølger, det der. Det ligner sådan noget på sådan Fortnite i dag. Sådan storm kommer. Eller sådan noget. Eller er det bare mig? Sådan storm kommer, og I bare sådan rød. Okay.
is coming here. Oh nej, ikke ud for cirken, ikke ud for cirken. Det bliver mareridt. Jeg kan ikke se en skid. Jeg har ingen fornemmelse over, hvad der sker. Okay. Er jeg ikke ud for cirken der? Okay, det er bare jeg så ikke. Jeg kunne se det her så skærpen. Jeg ved ikke, hvordan du kan bage mig eller sådan noget. Ej, oh my god. Det her, det er virkelig hårdt, det her. Jeg håber virkelig ikke, der er nogen, der spiller Star Stable på den her måde. Er det ikke sådan en tutorering eller sådan noget? Det føler jeg i hvert fald, det er ratatur. Ratatur, det er... Det er et nyt... Det er sådan et ord. Ratatur. Okay, så vi bruger bare tiden på, at der ikke er nogen. Ja, det skulle jeg så ikke lige have sagt. På at galopere. Fil hurtigt. Okay. Oh fuck. Somebody please skriv 1 af 2 i chatten for at sende hjælp til mig. Og det fortsætter igen. Kan I så spæbe med 1 af 2? Hvis jeg håber, jeg overlever, okay? Fuck. Ikke ud for cirklen. Nej. Hvorfor er det så svært? Det er svært at være i level 20. Når der er meget, som man ikke forstår. Jeg gør det. Og mig, der troede, man ikke fik hest XP af det. Jeg er glad for, at man får hest XP for det her. Skift bane. I'm gonna make this. Det er virkelig hårdt, det her. Det plejer altså at være mega nemt, men jeg kan bare ikke se en skrid. Så det er bare... Holy mod. Jeg er bange for, at jeg kommer ud af den her. Jeg tror, jeg redder stille og roligt. Okay, nu skal jeg skifte bane igen. Okay. Og igen. Okay. Jeg ved ikke, hvordan det går lige om lidt. Men altså... Det går ret fint. Jeg vil være halvvejs. Det er virkelig koncentration der. Altså, prøv at gøre det, og så føler du bare stresset. Skriv lige, om du har gjort det, for jeg tror ikke normale mennesker gør det. Altså, jeg er unormal, så det giver vel god mening. Okay, skib ban. Jeg vil være næsten for hovedpine af det her, for jeg kan simpelthen slet ikke klare det. Okay. For jeg ser nok mega nemt ud, men altså, det er bare ikke så nemt, som der lige ser ud. Failede jeg der? Nej, jeg failede. Nu skal jeg gøre det på fanø arbejde igen. Jeg har aldrig failet i den her. Well, let's go. Be brave. Have faith. With me right now. Seriøst, jeg overgår seriøst ikke det her mere. Jeg føler, det går meget hurtigere lige nu. Eller er det bare mig? Er det fordi, jeg rider mere galopering? Eller? Hvor er det bare hygge? Er det ikke bare hygge? Synes de også, det er hygge alle sammen? Hvor langt var jeg overhovedet på at blive færdig med den? Jeg følte, jeg var ret tæt på at blive færdig med den opgave. Jeg gider ikke at være helt herinde. Det bedste er at være herinde, for du kan lige præcis ikke galopere hurtigt. Er det mig, eller når man rider hurtigere, så slår den hurtigere? Eller det er nok bare ikke mig. Jeg føler bare, det var sådan... jeg har klaret den. Nu har jeg virkelig bare ondt i mit hoved. Er vi ikke enige om, at skrev, at der var nogle missioner til mig? Jeg troede lige, det var derhen, der var... You will be mine a day. Not today, mine freunde.
Okay. Åh. Daniela er her. Hvad sker der? Fuck, fuck. Jeg kan ikke se noget som helst. Jeg føler, jeg er farvet vild. Men det er jeg ikke. Har jeg ikke fået missioner? Jeg troede i hvert fald, den sagde noget med. Du er der missioner. Eller ikke formationer. Nu er der missioner. Nothing. Nej. Ingen gang gennemført missioner. Lad os bare vise alt. Lad os bare tage alle tingene på. Hvor er han? Hvor er han lige nu? Jeg føler, jeg er fanget. Hvor er han? Nej, jeg kan ikke se noget. Jeg har ingen skid mod. Nå, nu er jeg her. Lad os sætte hesten ned på den anden side, den burde være på. Lad os kigge på os selv. Vi er helt andet. Ja, så jeg slutter bare videoen af. Fordi jeg kan simpelthen holde ud til mere. Fordi hold op, min hjerne er brudt ned, efter kun at kigge på den her skærm. Jeg føler, man har ingen kontrol over, hvad der sker. Jeg kan ikke se en skid. Og hvis hun bukker sig ned, så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Så kan jeg ikke se det. Min hest er snart i level 15. Men jeg har noget weird, jeg skal dele med jer. Der er en klub, og jeg ved ikke helt præcis, hvad klubben hedder, men det kan man tydeligvis se. Jeg skulle bare træne min Thunder Angel, eller min anden hest, tror jeg, eller sådan noget. Og så støtte jeg på dem. Og det gav nok god mening til, hvad de skulle i den klub. Men altså, er det ikke nogen gange mærkeligt, at man sidder på en klub, der bare laver noget, og man bare sådan, hvad laver de? Sådan havde jeg det bare på det tidspunkt. Så jeg vil dele klippet med jer. Men inden det, i hvert fald lige snut videoen, inden at autoren kører, så jeg vil bare lige sige, husk at abonnere, like, subscribe, abonnere, subscribe det her, bla bla bla, skriv besked, lav det du ved, join min Discord server, bare gør det hele, for det er mega pissefedt, hvis du gør det. Det vil sætte super pris på. Så lad os bare se den sjove klub, eller den mærkelige klub, den fede klub, den seje klub. Og hvis du er med i klubben, så fortæl mig, hvad I lavede. Okay? I'm building it.